Vi spiller Just Dance 2! Med hvem? Med Mads og Jannik og verdens bedste spiller, som er mig! Som er Mads. Og det altså, her... vi spiller Just Dance 2. Okay, det lyser meget herinde på, men I kan nogenlunde se os. Men vi kommer se personen, verdens bedste spiller på okay, det og den hedder Monster, man. Skal vi se på? Yeah. Jeg er handicappet. Okay, han går i gang. Lad. What the fuck? Au! Damn! God! Au! Bullshit! Fuck! Okay, hvorfor skal man gøre det? Det ved jeg ikke. Nå, det er for gross. What the? Nej! Shit! Undskyld. Ej, hvor er det dejligt. Jeg står godt med. Sådan her, det er dejligt godt herude i luften. God! Jeg har mus og rotter i røven. Jeg har skulderpladerne. Jeg har mus i mine rotter. Jeg ser røv. Jeg har mus i mine rotter. Nej, jeg kan få konkurs. Og lige lidt længere bagud, så man kan se hele hans krop. Mads, du skal også bevæge benene, som han gør, ellers er det kedeligt. Hvad skal vi på? Skal jeg danse som mumie? Hvorfor får du kryds hele tiden? Du fik lige en good. Perfekt. Au. Kryds. Au. Au. Ja, jeg er Batman. Ja, jeg fik Batman. Fik du Batman? Power. Fandens mus. Spiller vi begge to den samme sang? Hvad? Spiller vi begge to den samme sang? 100%. Ryst, ryst, ryst og røv. Monster smash. Og hvis du vil Og være vi ryster lige skam lidt. Ryst, ryst, ryst og røv. Og hvis I vil være venner med mig og Jannik inden for Steam, så skal I faktisk bare skrive Fluttershy og Rainbow Dash. Så er vi en af dem, hvis der altså kommer ind på hvem. Det kommer an på, hvem der vil. Yeah, baby, baby, baby. Perfect er bedre end yeah. Wow! Er det en del af sangen? Nej, jeg fik bare lyst. Du fik da perfect med det. Du fik da perfect i at lave sex. Så gør vi begge to bare den samme. Stå selv. Yes. Rotter for helvede. Kan ikke gøre bare skrive. Giv mig en hånd, altså. Monster Mads. Han hedder ikke Mads, han hedder Smash. M-A-S-H. Første gang jeg spillede den her sang, altså fandme troede jeg også, han altid sagde Mads. My name is Mads Piats. Og hvis you are new, so you do not dance, just dance. Eller hvis you are new, so you not dance, just Hallo, vi er dansere. Det er sådan. Mads, stop. Hvad er min arm? Min arm, tab min arm i spillet. Perfect. Kun 15%. Ryst, ryst, ryst og røv. Hvilken du har I sgu? Jeg vil spille den samme. Hvad? Jeg vil spille den samme. Hvorfor tror du bare på restart? David. Nå. Ja. Ja. Vi vil spille den. Ja. Så skifter vi lige. Hylderøn. What the fuck? Er det så, vi hylder rundt? Cut me out and look at my penis. Se. Hvad er det der? Las Vegas. Sådan. Jo, den prøver vi bare. Så vi bare rundt. Viva Las Vegas. That ass. Don't look at my ass. Det er så ikke skærmen, du skal filme, jo. Sorry. Jeg filmer heller ikke bare skærmen. Look at it. Se. Han følger den. Se, min fod kommer ind på billedet. Det lavede hans hjerte. Okay. Den var klar med den. Ryst, ryst, ryst og røv. Prøv at se den anden. Ryst, ryst, ryst og røv. Wow, så. Ryst og røv. Så. What? Det går jeg ikke. What the fuck? Jeg skal se, hvordan han klarer det med den anden. Okay.
handicap. Hvad er det her for en fucking sang? Handicappet homo. What the fuck? Las Vegas. Las Vegas. Jeg vil hellere kigge på ham der, han er professionel. Se ham der mand, en tøvet. Prøv se alle sammen. Man kan godt se forskel her, prøv se her. Professionel. Nu. Ja, du har også det. Nu. Professionel. Nu. Professionel. Bang, bang, bang. Vi skal også snart nok lave nogle flere Dead Rising videoer og alt det der. Hedder det ikke Smash Bro, det der... Vi spiller... Super Smash Bros. Ja, for mig... Nej, Gangnam Style! Opa Gangnam Style, sexy lady. Opa Gangnam Style. What the fuck? Wow, tornado! Fuck! What the fuck er det her for en sang? Hvad gør Okay, det? jeg har aldrig fundet ud af, at det var sådan her, den ting gang, og vi var Las Vegas, men okay. Bam! Bam! Pow! Og grund til sætningen. Jannik, det er men, du skal gøre det. I står sådan... Skal vi? Smack that! Gangnam Style! Okay, den der vil jeg undre i. Bortset fra, at vi skulle kun lave en hver. Nå, Det er sådan lidt et problem. ja, nå. Altså, ja, der er jo ingen af os, der vinder. Man må ikke bande! Lol. Eller Mads, du vil lave video. That girl. Tips. Tips. Okay, bitch. God damn. Okay, det var vist alt for den her video. Vi ses næste gang i verdens bedste spiller.